kære Gud. Ikke alene med, at han ikke havde gjort noget. Han havde ladet de indfødte klare problemet for ham. Timothy nåede grotten og lagde sig på knæ ved siden af manden, han havde efterladt til sin skæbne. Charles Brace var død. Spydet var gået igennem hans hjerte. Den røde frakke var en dybere rød rundt om hullet, og hans blege ansigt havde blodstænk. Hans ansigt så meget ungt ud, som han lå der. Men hans blindede øje var bebrejdende. Næsten som om, åh Gud, som om han vidste det. Timothy lukkede øjnene, og da han havde trukket spydet ud, løftede han liget og rakte ned til soldaten. Han er død, annoncerede Lara. Død som en sild. Der var ingen medlidenhed i hans stemme, og han kiggede ikke op. Det var tydeligt, at han ikke mistænkte grottens indhold. Ilden var gået ud, og vandet, der ikke længere kogte, lavede ingen lyd. Der var ikke længere risiko for at blive opdaget. Timothy tørrede sveden væk fra sin pande og klatrede ned til soldaten. Jeg får fat i hans hest, sir. Vi må hellere tage hans lig med, og også deres fangearbejders, tror de ikke? Lara tøvede og sagde så en smule ondskabsfuldt. Det var på en måde retfærdigt, at de indfødte dræbte Mr. Brace. Jeg var sammen med ham, da han beordrede os til at skyde på nogle af dem, vi havde fundet efter en ekspedition. Det var tilbage i juni. Mr. Brace skød deres høvding. Ham de kaldte Pimelvi. Han burde have været død, men han overlevede. Jeg tror, han er død nu, sagde Timothy. Jeg tror, at det er derfor, de angreb os med så mange krigere.